Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. Sidder du også og bøvler med at få dine videoer klippet på mobiltelefonen til din Instagram-kanal, så vil jeg i dag vise dig, hvordan du nemt og enkelt kan komme til at klippe dine videoer på en Mac, og derfra lægge dem over til din Instagram på din iPhone. Det er super simpelt at gøre det, og det giver dig bare en lang række fordele, når du skal sidde og klippe din film. Jeg vil vise dig, hvordan du hurtigt og enkelt kan klippe dine film, sådan så de kan blive lagt op på Instagram. Lad os straks komme i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Blæsbjerg. Se, i dag der skal vi jo snakke en lille smule om, hvordan vi får lavet nogle rigtig fede videoer og får dem smidt op på Instagram. Noget af det, som der irriterer mig, når jeg sidder og laver mine videoer, jeg sidder måske direkte og klipper lidt i nogle af de her programmer, man kan få til at bruge på mobiltelefonen, det er, at jeg synes ikke rigtig, jeg har fuld kontrol over det. Der er ligesom nogle ting, der mangler, og jeg kan godt blive en lille smule irriteret over, at jeg ikke har mulighed for rent faktisk at klippe min film lige præcis, som jeg gerne vil gøre det, og det har jeg så fundet en løsning på. For jeg kan ikke leve med, at tingene ikke hænger ordentligt sammen. Det er jo selvfølgelig sådan, at jeg her vil snakke om videoer, i den her video vil jeg snakke om videoer, som kan lægges ind på Instagram. Ikke IGTV, men Instagram. Instagram-videoer, de må ikke være mere end 1 minut lang max. De skal være fra 3 sekunder til max 60 sekunder, og det betyder også, at det skal være en kort video, vi lægger ind. Hvis du har en YouTube-kanal, så kan det være, og så vil det være en kæmpe fordel for dig, at når du sidder og klipper din film til din Instagram, at du faktisk også får dem lagt op på din YouTube-kanal, alene fordi de kan blive lagt ind i de her shorts. Så kan du bruge dine videoer både på Instagram, men så sandelig også på YouTube i shorts-feedet. Det er et super tip. Hvis du ikke har en YouTube-kanal endnu, så få åbnet en YouTube-kanal, og så begynd at sidde og arbejde med de her shorts. De giver en masse fede views, og alt andet lige. Det er det, vi gerne vil have. Om de kommer fra YouTube og bliver skubbet over på Instagram, eller om de kommer fra Instagram og bliver skubbet over på YouTube, er jo egentlig lidt et spørgsmål om din strategi. Lad os prøve at gå hen til computeren og komme i gang med at klippe en video til Instagram. Jeg vil selvfølgelig også lige vise dig, hvordan jeg lige får den optaget, helt setup omkring det. Lad os straks hoppe ind til skrivebordet og komme i gang. Så er vi klar her ved skrivebordet. Det, som jeg har lavet her, det er et setup, som består af et bordsetup, så jeg nemt og enkelt kan komme til at skyde mine videoer, som jeg bruger både til Instagram og som jeg bruger til YouTube Shorts. Hele setupet her er relativt enkelt. Jeg har en mikrofon placeret her hen over hovedet på mig, og det er en Rode VideoMic Go. Det er en rigtig fin mikrofon, som ikke kræver noget batteri, og som spiller rigtig godt overens her med mit kamera, som er et Canon M50, som jeg bruger til at optage mine shorts på. Jeg er rigtig godt tilfreds med M50'eren. Det kamera, som står herovre, det er også et Canon-kamera. Det er et kamera af en lidt anden kvalitet, og man kan også godt se, at billedet er lidt forskelligt. Men det er et super, super fint setup, når man skal lave de her korte videoer, som både kan bruges på Instagram, men så sandelig også bruges på YouTube Short. Selve lyset, jeg bruger her på skrivebordet, er sådan set et ringlight. Der er mange, der har spurgt mig, hvordan kan jeg undgå, at ringlightet ligesom bliver synligt i mine briller. Og det, jeg gør der, det er faktisk, at jeg vinker mit kamera herover en lille bitte smule opad. Og det gør faktisk, at jeg ikke får det her genskær fra mit ringlight i mine briller. Det er et lille trick, som du kan bruge, hvis du bruger briller. Og det er super irriterende, hvis der er de her. Hvis jeg prøver at kigge op, så kan man også godt se her, at så kommer ringlightet helt tydeligt frem, og det er altså meget irriterende. Så derfor vinkler jeg kameraet lidt smule, og så er jeg faktisk ud over det her ringlight. Selve ringlightet her, det er Godox 160L, og jeg skal selvfølgelig nok lige her lægge en video nedenunder her, hvor der er en unboxing af ringlightet, som faktisk er et rigtig fedt ringlight, som giver en masse forskellige muligheder. Det man blandt andet kan gøre her, det er, at man kan slukke dele af ringlightet, som ligesom får den her skyggeeffekt ind, og den vil jeg gerne have på videoen her. Jeg tænker egentlig, at vi nu her optager en video, som vi kan bruge på Instagram, eller som vi kan bruge på YouTube Short. Det er sådan set underordnet, om man bruger det ene eller det andet sted. Jeg ynder at bruge mine videoer begge steder. Nu skal vi i gang med at skyde en video. Det, som jeg har lavet, det er, at jeg altid har min lille Remarkable her. Den hedder Remarkable. Det er et fantastisk stykke kan man sige, tablet her, som egentlig meget simpelt bare er en blog, som man kan skrive på med en pen, der følger med. Nu skal vi have optaget en video. Lad os lige få skudt de her 45 sekunders video til
vores video, som vi skal klippe herover bagefter. Har du fået skrevet en blog i dag, eller så er det virkelig ved at være tiden? Det er måske ved at være længe siden, at du sidst har skrevet en blog, og det er faktisk rigtig, rigtig ærgerligt. For at holde din webshop i live, så er det vigtigt, at du husker at lave en blog en gang om hver 14. dag. Helst en gang om ugen, hvis du kommer afsted med det. En blog behøver jo ikke være flere tusind ord, men en blog er meget fin, hvis den ligger omkring 300-500 ord omkring nogle af de emner, som du selvfølgelig sælger på din webshop. Det er jo indlysende. Husk den interne linkning fra din blog til dine evergreen produkter eller til din kategorisider, så vil du få mere organisk trafik fra Google. Forlad din blog i dag. Sådan der, så fik vi lavet en lille video her, som vi nu selvfølgelig skal over og klippe over på computeren. Jeg tænker egentlig, at vi bare hopper på computeren og får klippet videoen med det samme. I forbindelse med klipning af videoen, der kan man jo gøre flere forskellige ting, hvis man sidder på en Mac. Så skal vi til at klippe videoen her, og jeg vil bruge Final Cut Pro i den her situation til lige at klippe videoen. Det synes jeg er det nemmeste, det er det, jeg er vant til at arbejde i, og så kan du også få et lille tip til det. Hvis det er, at du ikke har Final Cut Pro på din Mac, så skal jeg selvfølgelig nok lige lægge en video hernede under, hvordan du kan gøre det i iMovie. Vi klipper den bare lynhurtigt, og så skal jeg bagefter vise dig, hvordan du får den lagt op på Instagram, og også hvordan du kan få den brugt på YouTube Shorts. Jeg åbner lige Final Cut Pro en gang her. Sådan der. Her der er det, når det er en short video, at man skal gå ind og ændre sin video til custom. Og her er det jo så vigtigt, at vi får lavet det rigtige format, hvor vi går ind og laver en 1080x1920, sådan at vi får videoen til at stå på det høje format. Hvis du sidder i en iMovie-version, så bare lav den i det korte format, så kan du dreje videoen bagefter. Men som sagt, jeg skal nok lægge en video hernede under, hvordan du gør det. Godt, lad os få klippet videoen her. Klipningen og tipsene og tricksene til at få klippet videoen er de samme, uanset om du vil bruge Final Cut Pro, eller om du bruger iMovie. Lad os prøve at kigge på tingene. Jeg får her lavet mit lille projekt her, og så får jeg lige kastet min video ind. Sådan der. Nu er det jo så, at vi skal have drejet videoen her, så den kommer til at fungere ordentligt i forhold til vores version her, så vi skal lige have den drejet en gang. Sådan der, og så skal vi lige have gjort videoen, så den passer i størrelsen til det, vi ønsker. Sådan der. Så er vi klar. Så skal vi hen til der, hvor vi lige kan begynde at lave vores... Har du fået skrevet? Og den ligger derfra. Godt. Nu er det jo så, at vi skal have lavet den her video, så den ikke er ud over det her minut. Den er jo alt for lang, men det skal vi nok få klippet på plads. Et rigtig godt tip til det her, det er, at man altid lige skal sørge for at få sin video lyd analyseret, og lige sørge for at få videoen cleanet, sådan at den er ren og uden støj og alt for meget forstyrrelse. Når det er klaret, så kan vi begynde at kigge på selve videoen en gang. Og den skal helst klippes så kort som muligt med sådan lidt spark i. Lad os prøve at kigge på den en gang. Ellers så er det virkelig ved at være tiden. Og så gør jeg simpelthen det, at jeg klipper samtlige pauser ud. Det er måske ved at være længe siden, at du sidst... Alle de steder, hvor der er de her... Jeg har skrevet en blog, og det er faktisk rigtigt. Det gør jeg både for at gøre videoen kort, men de her mange klip, de gør faktisk også, at folk de bliver længere på din video, når de sidder og ser på den. Rigtig ærgerligt. For at holde din webshop i live, så er det vigtigt, at du husker at lave en blog. En gang om hver 14. dag, helst en gang om ugen, hvis du kommer afsted med det. Sådan der, og så vælger jeg at slutte min film her med, at jeg lige tager koppen op, og folk de lige kan fordøje den her video. Og så er videoen faktisk færdig. Nu skal vi lige have lagt videoen ud, og så skal jeg prøve at vise dig, hvordan du hurtigere kan få den smidt op på din mobiltelefon, så du kan smide den på Instagram. Så blev videoen færdig her, og nu skal vi selvfølgelig have lagt den op på Instagram. Det er heldigvis en relativt simpel øvelse. Jeg sørger lige for, at min iPhone her, den er låst op engang, så dobbeltklikker jeg på den mappe, jeg har lagt min film i. Og så trykker jeg egentlig bare her, klikker en gang, og så sender jeg den til AirDrop. Så herover der dukker der nok en telefon op lige om lidt, den var der, og så trykker jeg her på iPhone. Den bliver nu sendt over på min telefon her, og er her nu på min telefon. Det så handler om nu, det er jo selvfølgelig, at vi skal have delt den her video på Instagram. Og det er jo, som det altid plejer at være, relativt simpelt. Du trykker simpelthen bare på Instagram. Og det er jo, som det plejer at være, du trykker simpelthen bare på Instagram en gang. Herinde skal vi så lægge videoen op, og trykker selvfølgelig bare på plusset. Og så kan man finde sin video liggende herinde, og der skal vi lige huske, at lige justere billedet, så det passer. Sådan der, trykker på næste.
Jeg vil ikke bruge nogen filter på den video her, fordi videoen er optaget i fint lys og nogle ting, så der er ingen grund til at trykke på næste. Og nu er det vigtigt, at vi bruger de rigtige hashtags. Så det, jeg skriver her, har du husket at lave en hashtag blog, hashtag morningshow. Og det sidste hashtag her er jo morningshow, for det kalder jeg jo min kanal. Så det, jeg har gjort her, det er, jeg har skrevet, har du husket at lave en blog til din webshop den uge, spørgsmålstegn er hashtagget blog og webshop, fordi de keywords, jeg gerne bliver fundet på. Det er vigtigt for din SEO-optimering, som selvfølgelig også er noget, det jeg gerne bliver fundet på her på kanalen, og nu trykker jeg bare på OK. Og så trykker jeg her på del, og så har jeg faktisk fået smidt min video op på Instagram. Så nemt er det altså at få videoen op på Instagram. Jeg tænker lige, at vi hopper hen i sofaen og kommer med de sidste tips og tricks. Sofaen hedder det, kæder og stolen. Lige hopper hen i den bløde stol og lige slutter af med de sidste tips og tricks til, hvordan du kan få mere ud af din Instagram-profil. Så fik vi optaget og klippet en film og lagt op på Instagram, og det er jo snublende simpelt at gøre det her. Og det er jo sådan lidt, at hvis du sidder og har en Mac, som jeg viste det her på Mac'en her, så er der den her mulighed for lige at skubbe filmen over med AirDrop til din iPhone, og så er det bare at lægge den op, og det er super, super nemt at gøre. Det er simpelthen måden at gøre det på. Det er super smart, og det giver mig al den fleksibilitet, som jeg gerne vil have. Jeg har alle de muligheder, jeg gerne vil have for at klippe min film. Nu viste jeg her i programmet, at man kunne den klippe sin film i noget, der hedder Final Cut Pro X, altså 10'eren. Og jeg må sige, at Final Cut Pro er bare et fantastisk stykke software. Du kan også bruge iMovie til at klippe din film i, og det er der ikke nogen problemer i. Det du så skal gøre, der ligesom jeg viste dig, det er, at du skal bare dreje din film bagefter, for du kan ikke gøre det i det høje format. Jeg foretrækker bare at gøre det på Final Cut Pro, fordi det giver lidt flere muligheder. Når man først har blevet god til at bruge Final Cut Pro, så er der bare rigtig mange fede features i Final Cut Pro, som der ikke er i iMovie. iMovie er et super stykke software, at du kan sagtens lave nogle fede videoer ved at bruge iMovie, og det er som sagt gratis, det følger med, når du køber en Mac. Hvis du skulle have nogle spørgsmål til noget af det, som vi har været igennem her i dag, så er du meget velkommen til lige at droppe en kommentar hernede, så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Hvis du synes, videoen her den var fed, og du kunne bruge indholdet til noget, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen lidt. Like, tryk på abonner, måske endda tryk på klokken, så vil du nemlig også få en besked næste gang, der er en video her på The Morning Show. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og jeg glæder mig rigtig meget til at se dig både på Instagram og måske også på YouTube i fremtiden. Vi snakkes ved. Hej!